I koordinatsystemet her har jeg tegnet grafen for en funktion, som hedder r af x er lige med minus 0,04x i anden plus 40x. Den har vi jo snart lært at genkende som en sur parabel, eller en parabel, der vender grenene nedad, som man også siger. Og det kan vi jo se, fordi at koefficienten til x i anden, det er negativt. Så bliver det en sur parabel. Det første, vi bliver bedt om, det er at aflæse nulpunkterne. Og det er jo sådan lidt kodeord. Et nulpunkt. I virkeligheden så er et nulpunkt bare en x-koordinat, der hvor en graf rammer x-aksen. Så det vil sige, at vi har et der, og vi har et der. Det er de punkter, vi snakker om. Hvis nu det var koordinaterne til det, så skulle man skrive 0,0 x, y. Men når man bare beder om et nulpunkt, så skal vi i virkeligheden bare fortælle, hvad x-værdien er. Så den er jo 0 her, og den er jo 1000 der. Så dermed altså er et nulpunkt altså også rødderne. Så det er spørgsmål A. Så er der spørgsmål 2. Der skal vi bestemme, det er spørgsmål B, r af 500. Så der er også noget kodesprog i det, nemlig hvad betyder det egentlig, r af 500? Og det betyder, at vi på x's plads her, her og her, skal indsætte 500. Så regner vi det bare ud. Minus 0,04 gange x i anden, og x var 500, så det er gange 500 i anden, plus 40 gange 500. Og regne, det giver 10.000. Se, her har vi x lige med 500. Så vi kan jo også bare gå op og kigge på funktionen, fordi r af x er jo denne her funktion. Så vi kan gå ind og aflæse y-værdien her. Og den er jo så 10.000, ikke? Og det var lidt skævt. Så det er virkelig det der punkt. Det er toppunktet, ikke? 10.000. Det er værdien. Så skal vi bestemme den mængde x, hvor fortjenten er størst. Og det er sådan set det, vi lige har gjort, for vi kan jo se, det er toppunktet. Så det er x lige med 500. Så skal vi bestemme det interval på x-aksen, hvor r af x er positiv. R af x, som vi snakker om heroppe, det er jo y-værdierne. Det var det, der gav r af 500 for eksempel, var jo 10.000. Ikke? Så hvornår er de positive? Jamen, de er jo positive her, dødt, og så bliver det negativ her, lige så vel som de også er negativ her. Så hvis de skal bestemme de x-værdier, hvor den er positiv, så er det mellem 0 og 1000. Og spørgsmålet er nu, om endepunkterne er med. Og det er de ikke. Så der må vi lave sådan en åben en her. Og der er de ikke, fordi vi skulle lave det x-interval, hvor r af x var positiv. Og hvis vi er herude i enden, så er den ikke positiv, så er den 0. Og det er den også der. Så derfor så må vi sige, at x er større end 0, men mindre end 1000. Det skriver man sådan der. På intervalform vil man skrive, x tilhører intervallet, åbent interval fra 0 til 1000. Og så vender jeg klammerne væk fra 0 og væk fra 1000, for at vise, at de ikke er med. Så er det spørgsmål E. Vi skal nu bestemme de to intervaller på x-aksen, hvor r af x er negativ. Og det må jo være her. Og her, som jeg også snakkede om før. Det vil sige, at den er negativ der, hvor x er mindre end 0 her. Så det er det her stykke. Og der, hvor den er større end 1000, og det er det her stykke derudad. Og skriver jeg det for eksempel med intervaller, så vil jeg skrive x, det tilhører intervallet fra minus uendelig og til 0. Og jeg vender klammerne væk. 0 er jo ikke med, fordi i 0 er den ikke negativ. Den er nemlig 0. Og så gør jeg noget nu. Jeg forener nu det her interval. Jeg laver mig sådan et u, uden sådan en dimmer. Forener det med intervallet fra 1000 til uendelig. Nemlig de her tal. Hvis I er lidt usikre på brug af det der, så kan I bare skrive over. Det var i hvert fald svaret på de opgaver.